Dengang da jeg var lille, var Frankrig ikke besat. Alligevel var jeg tvunget til at flygte dag og nat. Det var kvarterets piger, der ville kysse mig. Jeg hylede og skreg, at Gud vil jeg da ej. Jeg måtte trække hårdt i bremserne. De ville græsse mig på dinserne. Jeg var kun dreng og ganske ung og helt ombrun i pigernes seng. Den tanke var komplet umulig. De gik og blottede gesenserne. Sagde jeg skulle tage på himsagenserne. Aldrig skulle jeg med på den galej. Det var ikke noget for mig. Men tiden går jo ofte. Det sker i hvert fald tit. Og pigerne i kvarteret gik og ændrede sig lidt. De voksede sig kønne, og når de sagde hej, så var der også noget, der voksede på mig. Jeg måtte holde fast i trodserne, for at kunne kontrollere følelserne. Hvad skal man svare, når unge piger går og lokker? Det er godt og gå min klokker. De gik der blottet kan de floskerne. Men de tog fat om Lego-klodserne. Hvem kan sige nej til en lammesteg? Det var lige noget for mig. Men det med erotikken, det sluttede ganske brat. Nej, det var, da Ingrid Bergman kom en kold decembernat. Jeg sagde, har vel du aldrig få kys og romantik? Hun svarede, jeg vil lugte hellere og noget. Rik. Jeg er vild med dig, kvinder! Sandt! Jeg er en lille flygte ned i bunkersne. Med under fast i mine flungersne. Jeg tog afsted til Casablanca og caféen. Hun rejste med. Hun ville lugte negligeen. Nu skal hun næste lys til staterne. Tyskeren tager hende på pælen.